Elsker du at rejse? Drømmer du om en bedre verden? Det gør vi også. I dag sætter rejsebranchen et stort aftryk på vores planet og belaster vores miljø. I de kommende år, som flere og flere rejser, vil dette aftryk kun blive større. Derfor har vi startet Good Wings. En rejsepartner, hvor vi ikke bruger penge på traditionel markedsføring og reklame. I stedet har vi indgået partnerskaber med en bred vifte af organisationer, der deler vores passion for en mere bæredygtig verden. Det betyder, at hver gang du booker en flybillet, et hotelværelse eller en bil hos Good Wings, så lader vi dig donere de penge, der normalt bruges på markedsføring, til projekter med fokus på miljø, menneskerettigheder, folkesundhed og humanitære indsatser.